Der er to tekstafsnit, man kan vælge at læse efter anden tekstrække, og der kan man vælge fra det første i bjergprædiken, og det vil vi være sammen om i Jesu navn, fra kapitel 5 i Matthæus evangeliet, vers 1-12. Da Jesus så skarerne, gik han op på bjerget og satte sig, og hans disciple kom hen til ham, og han tog til orde og lærte dem. Salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de sagtmodige, for de skal arve jorden. Salige er de, som hungrer og tørster efter retfærdigheden, for de skal mættes. Salige er de barmhjertige, for de skal møde barmhjertighed. Salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Salige er de, som forfølges på grund af retfærdighed, for himmeriget er deres. Salige er I, når man på grund af mig håner jer og forfølger jer og lyver jer alt muligt ondt på. Fryd jer og glæd jer, for jeres løn er stor i himlen. Således har man også forfulgt profeterne før jer. Amen. Vor kære Gud og himmelske Far, vi beder så om, at du ved din hellige ånd må gøre dit eget ord levende for vores hjerner, så vi vil få lov til at se dig, Jesus, og så vi må få lov til at se, hvilken rigdom du har givet, og som vi ejer i dig. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Se, det her er jo det første af bjergprædiken. Det er Jesu begyndelse på bjergprædiken. Og den er så de næste tre kapitler. Og det er der mange, der ser som en livsregel. Se, det bjergprædiken slutter med, det er egentlig på en tydelig måde at sige, at der er to måder at ende livet på. Der er en snæver port, der fører til livet. Der er en bred vej, der fører til fortabelsen. Der er et godt træ, der bærer gode frugter. Der er et dårligt træ, som ikke bærer god frugt, og derfor hugges om og kastes i ilden. Der er nogen, der bygger deres liv på klippen. De består, når prøvelsen og stormen kommer. Der er nogen, der bygger på sand. De går til grunde. Der er kun to måder, ens liv kan slutte på. Og hvordan det slutter, det bliver afgørende for evigheden, om du er frelst eller fortabt. Om du skal bestå for Gud, eller du er under Guds vrede. Se, Jesus tager i den her del af bjergprædiken og ser på dem, der når målet.
Der er nogen, der er salige. Og der tænker jeg på, at det er vigtigt for dig at vide, at salig er ikke noget, man bliver. Det er noget, man er. Man kan ikke gøre sig fortjent til at komme i himlen. Det er ikke, at du starter et sted i dit liv, og så når du et eller andet niveau, hvor du er acceptabelt for Gud. Salig er noget, man er. Det er ikke noget, man bliver som et Guds barn. Og så kan man spørge sig selv, det at være salig, er det det samme som at være lykkelig? Se, du kender godt livet med Jakob. Gud mødte Jakob i Betel. Og Gud, jeg gav Jakob nogle fantastiske løfter i Betel, da han lå der og så himlen åben. Og der var en stige op til himlen, der var en forbindelse til Gud. Og der var engle, der gik op og ned. Og Gud gav ham løftet om, at han ville være med ham alle dage. Det har han også givet til dig og mig i missionsbefalingen. Men når vi ser på Jakobs liv, så var det ikke præget af ydre lykke. Han havde jo mange kampe med Laban. Han blev snydt, da han skulle have den første hustru og vågnede op i ægtesengen. Han fik at vide, at hans Josefs kjortel var fundet, fyldt med blod. Og han var jo sikkert død i 25 år. Det var det, der gik, før han fandt ud af, at hans egne børn havde løjet for ham. Jakobs liv var i menneskelig forstand. Ikke kun lykke. Men Gud var med alle dage. Og når du ser det første af de her salige prisninger, salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de sagt modige, for de skal arve jorden. Salige er de, som hungrer og tørster efter retfærdigheden, for de skal mættes. Det beskriver jo et menneske, som når man ser på den ene halvdel, er i en mangeltilstand. Er i noget, som man tænker, jamen det her er ikke godt at være fattig i ånden og sørge. Sagt modigt, kan man måske godt sige, men at skulle hungre og tørste efter retfærdigheden. Og så er der alligevel noget mærkeligt over det, fordi der er en anden virkelighed. Himmeriget er deres. De skal trøstes. De skal arve jorden. De skal mættes. Og når vi har sunget den sang, vi sang lige før prædiken, sorg og glæde, de vandrer til Hove, så ser du jo noget af den virkelighed, vi er en del af. Lykke og ulykke, de ganger på ret, medgang og modgang hinanden til råbe.
Solskin og skyer, de følges og ad. Jorderigs guld er prægtig muld. Himlen er ene af salighed fuld. Og jo, der er noget rigt over det fattige. Der er noget rigt over det fattige. Alle ting har sin foranderlige lykke. Alle kan finde sin sorgrig i barn. Tit er et bryst under dyrebart smykke, opfyldt af sorgrig og hemmelig harm. Alle har sit, stort eller lidt. Himlen alene for sorgen er kvit. Der er noget, der er utrolig rigt. Og det kender du også i dit liv som kristen. Og det håber jeg, at du gør. For det er, hvor selvtilfredsheden med ens eget kristenliv er til stede. Det er det tegn på åndelig død. Som et Guds barn erfarer du den virkelighed, at der, hvor du selv vil være nået, der føler du, at du ikke slår til. Salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Rosenius siger det på en fantastisk måde i et vers, der ikke står i vores salmebog, men det er sangen viger fra mit hjerte. Åndens armods smerte. Du til gavn mig er. Sig mig mine lyder, så jeg altid nyder nådens rigdom her. Jo, fordi jeg ved, at når jeg ikke selv slår til, så er der en, der gør det for mig. Og det er Jesus selv. Så kan jeg være så fattig, som jeg være vil. Men der er en, der gør fyldest for mig. Og det er den nåde, jeg møder i Jesus selv. Himmeriget er deres. For når jeg har Jesus, så har jeg alt. Så kan jeg være så fattig, som jeg være vil. Se, Paulus oplevede jo noget af det samme. Og det er fordi, når man går igennem dem, der lever livet i Gud, så deler vi alle sammen den samme erfaring. Og det Paulus siger i Romerbrevet kapitel 7, det er: for jeg forstår ikke mine handlinger, siger han. Det jeg vil, det gør jeg ikke. Og det jeg hader, det gør jeg. Men når jeg gør det, jeg ikke vil, giver jeg loven ret i, at den er Gud. Men så er det ikke længere mig, der handler, men synden, som bor i mig. Jeg ved, at i mig, altså i mit kød, bor der intet godt. Viljen har jeg, men udføre det gode kan jeg ikke. For det gode, som jeg vil, det gør jeg ikke. Men det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg. Men når jeg gør det, jeg ikke vil, er det ikke længere mig, der handler,
men synden, som bor i mig. Jeg finder altså den lov, at jeg, skønt jeg ved det gode, kun evner det onde, for jeg glæder mig inderst inde over Guds lov, men ser en anden lov i mine lemmer, og den ligger i strid med loven i mit sind og holder mig som fange i syndens lov, som er i mine lemmer. Jeg elendige menneske, hvem skal fri mig fra dette dødens legeme? Så det fortæller os, at selvom vi vil, og selvom vi sætter alt ind på det, så kan vi aldrig blive tilfreds med os selv, hvis vi ser os i Guds lys. Så føler vi os som Paulus elendige. Så føler vi os fattige. Så sørger vi over, at det står så skidt til. Men Gud skal tak. Så er der nu ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus. Se, det er rigdommen midt i fattigdommen. Det er nådens rigdom. Og det er det forunderlige ved, at udtrykket salig, det har ikke noget med din umiddelbare lykke at gøre, men det har noget med dit forhold til Gud. For det kan ikke være bedre. For det er et forhold, der er bestemt af det, Jesus er for dig. Fordi når Gud bor i vores hjerte ved Jesus, så ser Gud os som hellige, som rene, som retfærdige. Fordi det, han gjort os til, det er det, vi er i hans øjne. Til så siger Jesus, salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Så kan du spørge mig, hvordan kan man være ren af hjertet? Hvordan kan man være ren af hjertet? Hjertet er jo det største problem, vi har. Fordi, som Jeremias siger det i kapitel 17, vers 9, hjertet er det mest bedrageriske af alt. Det er uhelbredeligt. Hvem kan gennemskue det? Jeg, Herren, udforsker hjertet. Hjertet er det mest bedrageriske af alt. Og når Jesus ligesom skal beskrive, fordi der er nogen, der går mad op i med forvasket hænder, og anklager Jesus og hans disciple for, at de ikke overholder de her vaskeceremonier. Men som Jesus siger, det er ikke det, der kommer ind i et menneske udefra, der gør det urent. Det kan ikke gøre det urent, men det er det, som kommer ud af et menneske. Og der siger han i Markus evangeliet kapitel 7, det er det, der kommer ud af et menneske, der gør et menneske urent. For indefra, fra menneskets hjerte, kommer de onde tanker. Utugt, tyveri, mord,
ægteskabsbrud, griskhed, ondskab, svig, umådeholdenhed, misundelse, bespottelse, hovmod, tåbelighed. Alt dette onde kommer indenfra og gør et menneske urent. Jeg tror, hvis du tænker tilbage på den uge, der er gået, og det er jeg sikker på, så er der ingen af os, der kan sige os fri for noget af det her. Så ved vi, den er gal. Salig er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Jamen kommer jeg nogle gange dertil, hvor jeg kan have et så rent hjerte, så jeg kan se Gud. Ved du hvad? Ved egen kraft, der vil du aldrig nå dertil. For det er lovens vej. Det er den gamle pagt. Det er, hvor Gud kræver. Men Gud er også den, der kan give. Og han kan give noget nyt. David, da han er faldet i synd med Batseba, der skriver han salme 51. Og der bekender han, mod dig alene har jeg syndet og gjort, hvad der var ondt i dine øjne. Og så siger han til Gud i vers 12 i den salme, skab mig, eller skab et rent hjerte i mig, Gud. Giv mig på ny en fast ånd. Hvis han overhovedet skal have et rent hjerte, så kan det kun komme et sted fra, og det er fra Gud selv. Det er ikke noget, som han selv kan kæmpe sig frem til. Og så er der et forunderligt profeti i Ezekiels bog, kapitel 37, hvor Gud siger, jeg renser jer for al urenhed og for alle jeres møguder. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et hjerte af kød. Jeg giver min ånd i jeres indre, så I følger mine love og omhyggeligt holder mine bud. Jeg vil frelse jer fra al jeres urenhed. Se, Gud skaber alting nyt. Det var en af de fine, der besøgte Jesus om natten. Og det var Nikodemus, det står der om i Johannes evangeliet kapitel 3. Han havde styr på sit liv. Han kendte skrifterne. Han havde teologien i orden. Men han kunne godt se, at der var noget ved Jesus. For det Jesus gjorde, det kunne man kun, hvis det kom fra Gud. Så møder han Jesus. Siger Jesus, det er fint, Nikodemus. Du er interesseret i det her med det kristne. Og det er vigtigt, du ligesom holder fast ved det her, bliver ved med at høre lidt mere.
For det er den rigtige retning, du går i. Hvad er det, Jesus siger? Den, der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Den, der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Til en, der kender alle skrifterne. Og så siger Nikodemus, hvordan kan et menneske fødes, når det er gammelt? Jesus siger til ham, den, der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Og så siger Jesus til ham, at det, der er født af kød, er kød, og det, der er født af ånden, er ånd. Du skal ikke undre dig over, jeg sagde til dig, I må fødes på ny. Vinden blæser, hvorhen den vil. Det er ikke noget, du kan have styr over. Det er ikke noget, du kan kontrollere. Og så spørger Nikodemus, hvordan skal det gå til? Og så er det som om, Jesus piller det sidste af ham og siger til ham, du er lærer i Israel og forstår ikke det. Du er med i rådet. Du er fariser. Du kender det hele. Men du forstår ikke virkelig det, det hele drejer sig om. Ingen kan se Guds rige, uden han bliver født på ny. Alt det, du selv står for, er kød. Men Guds ånd skal til, for at du skal fødes på ny. Og ånden blæser, hvorhen den vil. Det er ikke noget, du har kontrol over. Det er Guds nåde. Det er Guds barmhjertighed. Når han ved sit ånd føder et nyt liv i dig. Når han giver dig et rent hjerte, så du kan få lov til at se ham. Ved du hvad? Der rammer Rosenius også ind. Fordi han rammer ind der, hvor vi står og ser på os selv. Og hvor vi kan se alle vores fejl og mangler. Og hvor vi kan se, at vi kan ikke holde mål med Guds krav. Og der er en, der er bedre end nogen anden til at fortælle os det, og det er Satan. Og der siger Rosenius, når Satan mig sigter, fordi han er den første til at påpege vores fejl. Han fortæller os ikke, hvor nåden er at finde. Når Satan mig sigter og synd kræver død, hvor finder jeg fæste i yderste nød? Jeg er dog for Gud helt retfærdig og ren. En døde for alle. En døde for alle. Jeg dømtes for alle og alle i en. Når jeg mig utåligt føler for Gud, for sådan har vi det. Når vi ser på os selv, så kan vi føle os så utålige for Gud. Når jeg mig utåligt føler for Gud, i favn han mig trykker som yndigste brud.
Er det ikke fantastisk? Det er noget. Det er, at han tager en synder som dig og mig og trykker ind til sig. Fordi han ved, at hvis vi skal frelses, så er det hans værk. Hans herlighed skjuler hver plet og hvert men. Til en er for alle, til en er for alle. Ja, en er for alle retfærdig og ren. Se, der er ikke noget, der er rigere end det at eje ham, der taler de ord. Salig er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Ved du hvad? Du er ren, fordi Jesus har renset dig. Du er ren, fordi Gud ved sin Helligånd har genfødt dig til et levende håb ved Jesu opstandelse fra de døde. Og det var det ord, der lød til dig i dåben. Og det er ord, du får lov til at holde fast ved. Og så må du få lov til at vide, at når du er døbt, og du tror, så gælder den virkelighed for dig. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Salige er de, som forfølges på grund af retfærdighed, for himmeriget er deres. Salige er I, når man på grund af mig håner jer og forfølger jer og lyver jer alt muligt ondt. Fryd og glæd jer, for jeres løn er stor i himlene, således som den også forfulgt profeterne før jer. Det er lidt som om, og det er virkeligheden, at når man er Guds barn, så skaber det noget i ens eget liv. Og det er det, vi var sammen om i starten. Det er den her følelse af, at jeg ikke slår til. Men Gud giver nogle uendelig rige løfter. Det er det, at man lever en virkelighed, hvor man har et rent hjerte, fordi den er givet til en, som elsker en med en uendelig kærlighed. Og så er der nogle reaktioner i den verden, man er i. De bryder sig ikke om det. Det er en anden verden. Ved du hvad? Det er en forunderlig verden. Du som et Guds barn er en del af. Fordi det er en verden med et håb, også for evigheden. Jeg er med i en madklub på vores vej. Og der er vi 6 familier, vi spiser en gang sammen om måneden. Vi synger kristne sange, når vi er hos os, og hos de andre synger vi jo en masse af forskellige andre danske sange, og man får set lidt ind, også i nogle ting, jeg ellers ikke ville have set på, og så i fredags her sang vi nogle viser af Benny Andersen Svantes viser, og det er jo sjovt at se den formuleringsevne og de sammenhænge, Benny Andersen kan fange. Men når det kommer og berører sig om det,
der er livets afslutning, så bliver der jo alligevel i tale sat en fremtid uden håb. Den synes jeg egentlig, den trænger sig på. For der er jo ikke noget efter det her. Men det er jo ikke det, der er virkeligheden. Virkeligheden er, at der er en himmel, der er et helvede. Der er en, der er betalt. Der er en, der har åbnet vejen til himlen, så enhver kan komme ind. Man kan godt mærke, at man har et forskelligt livssyn. Og jeg er sikker på, at dem, du er iblandt, også kan mærke, at der er et andet liv i dig. For som Jesus siger, I er jordens salt, men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det dur ikke til andet, end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Ved du hvad? Livet med Gud sætter frugter i dit liv, som andre ser. Du behøver ikke at spekulere på, hvordan det bliver sat. For der, hvor du lever med Gud og hans ord, der oplever du, at der får du lov til at sætte frugter, uden du egentlig selv bemærker det. Fordi der lever livet i dig, og det får andre lov til at se. Så kan det godt være, at de håner dig, måske mest, når du ikke ser dem. Du bliver forfulgt. Det gør vi jo også i vores sammenhæng, fordi der er jo ikke plads til det, Guds ord siger. Man kan også blive løjet ondt på. Det er vilkårene. Men hvor er det lykkeligt, at du er salig, fordi der er en anden, der er gået i dit sted, båret din skyld, åbnet en dør ind til himlen, så du kan komme frem for Guds domstol som hellig og ren, fordi der er en anden, der giver sig eller giver sin retfærdighed til dig, så er der da nu ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus. Hvad gør det, så man er færdig i ånden? For himmeriget er deres. Vor himmelske far, vor Herre Jesus Kristus, vi takker dig for det forunderlige, Jesus, at du blev menneske. Du blev menneskesøn, du blev som en af os. Og du opfyldte loven. Og du gav dig selv som sonoffer for vores synder. Og så takker vi dig, fordi vi må få lov til at se os uendelig rige i dig. Og også vi må gå dagen i morgen og ugen og månederne og årene, vi har tilbage, i møde med trøst
og forventning, fordi vi ved, at du går med alle dage. Og vi må sige det, som Rosinus viger frem i hjerte, åndens armodssmerte. Du til gavn mig er, sig mig mine lyder, så jeg altid nyder nådens rigdom her. Og så vil vi bede kirkebønden, trøst og styrk du, vor Gud, alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vær med din nåde i hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser, og stå os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke, og også i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Vi beder dig særligt for de kristne ud over jorden, der bliver forfulgt, fordi de tror på dig. Vore venskabsmenigheder i Bansko i Bulgarien og Konsu i Etiopien. Samuel og Katrin i Peru, Israel, alle i menigheden, der er syge eller har det svært, vores bibelskoler, LMH i Hillerød, Børkop og discipleskolen ved Genesaret Sø, de kristne friskoler. Endelig beder vi dig for hinanden, både os, der er til stede i dag, og de, der lytter til optagelserne af gudstjenesten. Hold din beskærmende hånd over Danmark. Hjælp Folketinget og regeringen til at styre vores land efter din gode vilje. Velsign og bevar dronning Margrethe og hendes familie. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse. Og efter et kristligt liv, den evige salighed. Amen. Vi vil modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne, eller Herre Jesu Kristi nåde, og Guds kærlighed, og Helligåndens fællesskab, være med os alle. Amen.